Velkommen til en ny serie af smagsprøver fra Bibelen. Jeg er Dr. Poul Petersen, og den serie, som jeg vil begynde på, er en lille smule anderledes end de serier, jeg tidligere har uploadet. Vi har haft smagsprøver fra Apostlenes Gerninger, fra Daniels bog, fra Esra og Nehemias bog, fra Apostlenes Gerninger, men denne gang følger vi ikke en enkelt bog. Jeg har valgt, da adventister over hele verden i de kommende måneder kommer til at studere et fælles emne, som hedder, hvordan skal vi forstå Bibelen, så har jeg valgt at følge disse studier lidt mere nøje. Og den første smagsprøve skal handle lidt om, hvorfor Bibelen er enestående. Og her tænker jeg ikke først på Bibelens historiske og kulturelle betydning. Det er klart, at for os, som lever i den vestlige verden, eller specielt i Danmark, så vil Bibelen have en stor kulturel betydning. Den har præget os, vores sprog, vores kunst, på måder, som vi ikke altid lægger mærke til. Men jeg ønsker at tale om Bibelen som en hellig bog. Andre religioner har også hellige bøger. Der er en grundlæggende forskel mellem af disse forskellige typer af hellige bøger. De hellige bøger, som opstod i Mellemøsten, som vi har i jødedommen, det gamle testamente, som jo er en del af de kristnes bibel, hele Bibelen med det nye testamente også, og islams Koran, er alle karakteriseret ved, at de opfatter det sådan, at Gud på en eller anden måde har åbenbart sig, har fortalt os noget gennem disse hellige skrifter. De hellige indiske bøger, vedderne eller buddhisternes bøger, er ikke opfattet på samme måde som profetiske. Og det er det begreb, der ligger bag. Det nye testamente og det gamle testamente, Bibelen er opfattet som profetisk. Lad mig læse. Paulus giver i 2. Timotheus brev en beskrivelse af den hellige skrift, og det gør han ved at sige til Timotheus i vers 15 i kapitel 3 i 2. Timotheus brev. Fra barnsben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Et hvert skrift er indblæst af Gud. Og så er det karakteriseret ved meget af det, som skriften kan. Og her taler Paulus naturligvis ikke om alt det, som er skrevet. Han taler om de hellige skrifter med en specifik henvisning til de bøger, vi kender som det gamle testamente, eller den jødiske bibel, hebraiske bibel. I 2. Peterbrev er der en anden tekst, som vi ofte trækker frem, som er med til at karakterisere det nye testamentes vurdering af det gamle testamente. Her læser vi i 2. Peterbrev 1 fra vers 19, så meget mere fast står profeternes tale for os, og den gør I ret i at være opmærksomme på, som på en lampe, der skinner på et mørkt sted, indtil dagen bryder frem, og morgenstjernen stiger op i jeres hjerter. Men først skal I gøre jer klart, at ingen selvbestaltet kan tyde nogen profeti i skriften, for ingen profeti har nogensinde lydt i kraft af et menneskes vilje, men drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud. I vores næste smagsprøve, så skal vi se lidt på nogle af de begreber, som udledes af denne tekst, åbenbaring, inspiration og illumination. Det kommer vi tilbage til. Her vil jeg gerne understrege det profetiske. Helligånden har talt gennem mennesker, derfor profeterer de. Vi vil misforstå det, hvis vi tror, at profeti her begrænser sig til forudsigelser om fremtidige begivenheder. Nej, det profetiske indebærer her, at det er Gud, der har talt gennem disse mennesker. Der er altså noget, der er sagt, som bliver sagt videre. Når man læser om det gamle testamente, eller ser på, hvordan det er opdelt, så opdeler vi det som kristne i forskellige dele. Vi har for eksempel de store profeter og de små profeter. I den hebraiske bibel er opdelingen lidt anderledes, og der taler man om tidlige profeter og senere profeter. Og til de tidlige profeter hører bøger som Josva,
og dommerbogen. Og det kan undre os, men det skyldes denne opfattelse af profeti, som vi også har her på det Nye Testamentets tid. Det er ikke profeti kun i betydningen fremtidsforudsigelse. Det er, når Gud inspirerer ved sin ånd, så taler man, og det man taler fra Gud er profetisk. Så Bibelen er altså enestående på den måde, at Gud taler igennem den. Den er profetisk. Jeg har, som en af mine højt skattede bøger her, en flot udgave af Koranen. Jeg fik den af, som gave af nogle muslimer, og den er enestående. Den har den arabiske tekst, den har en engelsk oversættelse, den har en transliteration af de arabiske bogstaver, og den har nogle noter, og er i øvrigt et flot tryk. Jeg sætter pris på den. Men muslimer opfatter ikke Koranen sådan som kristne, som vi opfatter Bibelen. For en muslim er Koranen evig. Det er faktisk et muslimsk doktrin, at Koranen, den arabiske version, er evig og altid har været ved Allahs side. Derfor er de oversættelser, vi har, ikke egentlig Koranen. Den egentlige Koran er noget andet og mere. Men det betyder også, at Koranen opfattes som dikteret. Dikteret til Muhammed, som gav det som profet videre til mennesker på hans tid, men ord for ord dikteret. Selvom den opfattelse af og til dukker op i kristendommen, er det ikke den generelle opfattelse. Det er ikke den, vi som adventister deler. Vi tror, at Bibelen er historisk. Det vil sige, Gud har gennem Helligånden talt ved mennesker i deres egen tid, i deres eget sprog, i deres egen situation, og de bibelske bøger er derfor vidt forskellige. De har forskelligt formål, og de skal forstås ud fra dette formål, sådan som vi nu er i stand til at forstå det, på baggrund af deres oprindelige situation, den tid, de levede i, det sprog, de brugte, de litterære former, de genre, de anvendte. Bibelen er altså ikke bare profetisk, den er også historisk. Den er profetisk, fordi den kommer fra Gud. Den er historisk, fordi Gud har åbenbart sig i forskellige situationer til forskellige mennesker. Og det leder mig til det tredje aspekt, som jeg godt vil understrege, nemlig at Bibelen har et personligt formål. Jesus er i Johannes evangeliet ofte i strid med de jødiske lærte, og i kapitel 5, så har han en strid, hvor han siger til dem, I ransager skrifterne, fordi I mener i dem at finde evigt liv. Det er vers 39. Og netop de vidner om mig. Vi opfatter som kristne Bibelen som en bog, der har en hovedperson, nemlig Jesus Kristus, som den, der er Gud iblandt os, Gud som person. Og formålet med skriften er først og fremmest personligt. Da Jesus senere underviser sine disciple om Helligånden, og det gør han specielt i kapitlerne 14-16 i Johannes evangeliet, så understreger han, hvad Helligåndens opgave er i frelsens plan. Når man læser fra kapitel 14 i Johannes evangeliet, vers 25 og 26. Sådan har jeg talt til jer, mens jeg endnu var hos jer. Men talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt jer. Så vi har altså et gammelt testamente, som ifølge de Nye Testamentets forfattere er inspireret af Helligånden. Det Nye Testamente er så skrevet af forfattere, som i lyset af denne tekst også er blevet vejledt, også er inspireret af Helligånden. Så der er en guddommelig autoritet, både med det gamle testamentes og det Nye Testamentets skrifter, altså det, vi kalder kanon. Men det viser også, at skriften har et personligt formål.
når det ifølge skriften er Helligåndens primære formål i frelsens plan, at vise dig og mig, hvem Gud er, ved at vise os hen til Jesus. Så betyder det også, at den hellige bog, som ånden har inspireret, har Jesus Kristus som hovedperson. Vi læser den gennem det prisme. Vi ser, hvad det siger om Kristus. Det er hovedformålet. Det vil sige, Bibelen har et praktisk, personligt formål, hvor Gud ønsker, at du og jeg som personer skal lære ham at kende. Og det understøttes af variationen. Netop fordi Helligånden er en person, ser vi, at Helligånden er i stand til at inspirere og vejlede mennesker i vidt forskellige situationer. Den variation, Bibelen har, er et vidnesbyrd om den personlighed, som ligger bag inspirationen. Lad mig læse et citat for dig. Det er en lille smule parafraseret. Det er fra Ellen Whites bog Uddannelse, side 127. Her gør hun bibellæsningen og bibelstudiet personligt med følgende udtryk. Hvordan dit liv end har udviklet sig, kan du med Guds ord i hånden komme i selskab med personer, du selv vælger. På Bibelens blade kan du tale med de ædleste og bedste i hele menneskeslægten og lytte til den almægtiges røst, når han taler til menneskene. Når du studerer og overvejer emner, som englene selv begærer at få indblik i, et citat fra 1. Peters brev 2:11, så kan du være sammen med dem. Du kan følge den himmelske lærers skridt og lytte til hans ord, ligesom dengang han underviste på bjerget og sletten og ved søen. Bibelens troværdighed som et helligt skrift bevises ikke ved tilfældige arkeologiske fund eller historiske oplysninger. Bibelens troværdighed som helligt skrift bekræftes på det personlige plan, når du og jeg ved at læse i Bibelen kommer til at lære Gud bedre at kende som person i Jesus Kristus. Ja, Bibelen er enestående. Den er profetisk, den kommer fra Gud. Den er historisk, det vil sige, den er talt ind i mange forskellige menneskers historiske situation. Og den er personlig, fordi den åbenbarer Gud som person for dig lige netop på den måde, som du og jeg har brug for. Vi skal lære meget mere om, hvordan vi skal forstå Bibelen. Og velkommen tilbage, når vi kommer videre til den næste smagsprøve fra Bibelen. Forstå Guds hellige ord. Tak skal I have, fordi I lyttede med.